Politisk laboratorium, det er en af de måder, vi udvikler politik på i Alternativet. Jeg har selv været med til et par stykker før, der handlede om skat. Nu har vi så et, hvor hjemløsepolitikken er på dagsordenen. Og en af de måder, vi gør det på, det er blandt andet ved, at alle kan komme til ord. Man skal ikke nødvendigvis være medlem af Alternativet. Man kan møde op, og så kan man komme med sine idéer. Og så faciliterer vi en proces, hvor vi prøver at sørge for, at vi får åbnet op for debatten. Sørge for, at folk kan skyde ind med deres idéer. Og undervejs i processen også prøve at få samlet de her idéer, så vi rent faktisk har noget materiale at bygge videre på, når det skal til at udvikles politik. For det er en lang proces, og det er selvfølgelig ikke alt, der bliver til politik, men det er i hvert fald et godt fundament. Jeg kunne godt tænke mig, at vi fik lavet en eller anden form for gældssanering til, lad os sige, hjemløse, der kommer i egen bolig. At de lige får lov at nulstille deres liv, så de kan starte forfra. Selvfølgelig skal der være nogle forudsætninger, nogle regler. Det er både i forhold til det, vi snakker om vores grupper, så også det, vi har hørt, vi tales af andre, men det der med hjemløskort. Fordi der er så mange ting, der bider sig hale med biblioteket, med dit og med dat. Så en form for ligesom, jeg kan få et kørekort og sygesikringskort, fordi jeg har adresser. Hvis du ikke har adresser, så skal der være mulighed for at ansøge. Og det skal selv være kommunen. Jeg ved ikke, hvordan det skal være. Det skal så være staten, eller? Det ville være meget fint, hvis der kom en lille bus med en klinik i, tandklinik, og så kom rundt omkring. Fordi folk tager sig simpelthen, altså... Du har fuldstændig ret. Man tager sig ikke sammen. Der er noget med en kommunal mentorordning. Der skal være én indgangsperson til det offentlige, som så taler med resten i det offentlige, så man ikke skal ud og have selv forskellige kontakter. At kommunen ikke kræver hjemløse, at de kommer en gang om ugen, 2 gange om måneden, for at fortælle, hvilken livsstil det er at være på gade, hvor det koster 100 kroner, fordi jeg ikke har sygesikringskort, adresser og så videre, så kan jeg jo ikke engang bestille til bo. Jeg har været til åben arrangement med Alternativet i dag oppe i Christianshavns Beboerhus, hvor vi har diskuteret hjemløse problematikker på kryds og tværs, og hvordan man kan måske ændre de her problematikker på en ordentlig og en sober måde. Jeg har haft en fantastisk dag med Alternativet, som er det eneste parti, som har åbnet dørene til at lytte til hjemløse og skæve eksistenser. Jeg har så dybt respekt for Alternativet, og I har min stemme, hvis jeg måtte stemme, men det må jeg ikke, fordi jeg er hjemløs og ikke har en registreret bopæl. Men at det, at I åbner dørene for os, og I vil lytte til os, og i jeres tænketank vil bygge jeres ideologiske grundprincipper ved, at det, I hører fra os på gaden, det har jeg så dybt respekt for. Tak til jer. Når man så laver tilbud til hjemløse, skal man så lave sådan et alternativ, så bliver det let et alternativ til det eksisterende. Altså vi har snakket tænder for eksempel, ikke? Og diskuteret meget, jamen hvordan kan det være, at man skal lave sådan en handlegebusser til hjemløse, der skal køre ud til dem og så sætte dem op i stå? Kan man ikke bruge det etablerede system? Eller hvordan kan det være, at vi har et helt parallelt system, eller skal vi lave et helt parallelt system i forhold til sundhedsvæsenet, i forhold til psykiatrien osv.? Og det skal vi være meget varsomme med, lyder konklusionen på vores diskussioner. Fordi hvis vi gør det, hvis vi laver et parallelsystem, så har vi accepteret, at der er nogen, der faktisk befinder sig derude, og skal befinde sig ude på fløjen. De skal ikke inddrages. Så vi vil meget hellere have et inddragende system. Jamen, jeg er kommet her i dag, fordi nogle af mine sandfolk mødte Jan på folkemødet, og så sendte han en invitation til Sand Hjemløs Landsorganisation. Og så tænkte jeg har altid tænkt på, hvordan de her workshops, Alternativet laver, hvordan de foregår. Så tænkte jeg, det er da en god måde at få inddraget hjemløse på. Så jeg har sammen med nogle hjemløse været her i dag, og så snakket om, hvad hjemløse godt kunne tænke sig, at der blev bragt i spil rent politisk. Og der synes jeg, at det er interessant, at et nyt parti er så åben over for hjemløses idéer. Det synes jeg, man kunne lære lidt af fra de andre partier. Så nu tror jeg, at jeg vil gå hjem eller tilbage til mit kontor med fornyet tro på, at de politiske partier faktisk kan være interesserede i hjemløshed. Fordi det har jo ikke været det, der har fyldt sådan i valgkampen. Det har jo ikke
hjemløse vi skal være det nye sort. Hjemløse skal have en bolig. Jeg vil gerne lige fortælle om, hvad der kommer til at ske. Fordi lige nu er der kommet en masse gode idéer op. Og der skal jo ske noget med de idéer, så det ikke er fuldstændig, så det ikke bare er tanker. Så det der kommer til, det er, at vi får lavet en arbejdsgruppe. Vi kommer simpelthen til at lave en arbejdsgruppe, og I skal være meget velkomne til at deltage i sådan en arbejdsgruppe. Hvor vi simpelthen tager de her forslag og gennemgår dem. Først kategorisere, fordi der er jo mange ting, der går igen her. Altså der er blandt andet med kort, blandt andet omkring digitalisering, hjemløshed for unge. Der er mange ting, der går igen. Så prøver vi at rubricere, så vi får nogle abstrakte kategorier, og vi får nogle mere af de her praktiske, konkrete forslag. Samtidig skal vi have sat noget i gang på Fyn med Jylland, så vi kunne få lagt fundament til at få lavet noget god, visionær, men også altså praktisk implementerbar politik.